Vi kender nok alle sammen, når mennesker mødes, så kan der opstå sød musik, men også lidt forvirring. Derfor sendte vi Jørgen Anton ud for at se på mystikken i den musikalske verden. Ens øjne kan vel ikke tage helt fejl. Mere dansk kan man ikke se ud, vel? Men... Sastrigal, dosto. Du har nu sopende, hvilken man nu bør det kunne se høj. En sag for udlændingsservice, måske. Eller for musikfolk. Men måske skulle vi lige sætte hende og musikken på rette plads. Jeg er dansker, og det er Punjabi Bhangra, som vi lige har hørt. Ja, for Anita Lerche er det foreløbig blevet til en CD i Indien. Og til nogle musikvideoer. Og så berømmelse, anerkendelse i en meget udansk verden. Jeg har været rundt på en masse festivaler i Nordindien. Og til bryllupper, og selvfølgelig på alle tv-stationerne og radioer. Og så var jeg en enkelt gang i Mumbai nede på MTV India. Hendes skrapbog fortæller primært om det indiske eventyr. Hun boede der i 2 år. En verden, hvor hun med sit sprogtalent og sit udseende er noget særligt. Der er ikke rigtig andre blonde piger eller bare piger fra Vesten, som synger på punjabi-indisk. I dag turnerer hun verden rundt med sin musik, sin sang, sin dans og mere på vej. Hun er indstillet til en pris, når Dansk Musik i aften uddeler sine World Award-priser. Og den indiske musik er nu blevet lidt mere vestlig. Her en smagsprøve på hendes musikalske fremtid. Mere amaya, betole sabaya. Mere amaya, betole sabaya. Haane arut ke te aate aaye, bajne poche aate chalna. Sing it, baby. Når priserne uddeles senere i aften på Jazz House i København, Anita Lerche skal synge, spille og måske modtage prisen.